Mac, uafgjort og et point i årets sidste hjemmekamp. 3-3 her på hjemmebane mod Skive IK. Hvorfor ender det, som det gør? Det ender, som det gør, fordi vi laver for mange personlige fejl. Det er selvfølgelig en kamp, vi skal ud og få 3 point i, og det er også det, vi gik efter før kampen. Men man kan selvfølgelig ikke være sur over en 3-3, når det er det sidste spark i kampen, vi udligner til, så på den måde så er man jo lidt glad. Hvordan synes du, at kampen forløber sig? Den er lidt rodet, synes jeg. Lidt mange lange bolde. Men når vi først spiller på græstæppet og får ud at løbe, så synes jeg, vi er bedre hold. Og det skal vi også være. Og du får sat 3-3-scoring i mål i, som du selv siger, allersidste spark i kampen. 5-6 minutters overtid på et straffespark. Hvilken følelse går gennem dig, da du ser, at nettet blafrer? Det er en vild følelse. Ikke noget, jeg prøvede før. Meget glad følelse. Men så igen, så er man selvfølgelig glad nu over, at vi er når udlignet i 96, hvor langt det var. Men det er ikke en kamp, der skal ud i det. Det er ikke en kamp, hvor vi skal få en 3-3 hjem på sidste spark i kampen. Det er en kamp, vi skal afgøre lidt før, og som vi kan gen af, og det er nogle personlige fejl, vi igen bliver straffet på, og det må vi jo prøve at ændre til næste kamp. Og lige præcis næste kamp, en svær udkamp i Valby Idrætspark mod Frem i næste weekend. Hvordan ser du frem mod den opgave? Det er bare en opgave, vi skal ud til Frem, og så skal vi bare vinde på 3 point. Det er et hold, vi plejer at være rigtig gode imod, og de har en god kunst derude, som vi kan spille fodbold på, så det glæder mig til.